God aften og velkommen til endnu en 7. omgang, det er jo løgn. Sidst bragte vi også 7. omgang, og det vil vi gerne fortsætte med. 7 er jo et tal, der ofte bliver brugt, og Carsten, kan du nævne i flæng? I flæng. Tak. Derudover så kan jeg da nævne Erik Cantona, Anja Byriel Hansen og Snehvide. Snehvide? Spillede hun også med nummer 7? What? Jeg synes, jeg kan mærke en advarsel nærme sig. Vi bringer en advarsel. Der er visse ting, der ikke er så fornuftige at tegne på et stykke papir. Tillad mig at illustrere. Jeg vil nu tegne noget mad. Jeg tegner her en ganske almindelig spegepølsemad. En 3-stjernet salami. Ved siden af har vi en ostemad af ukendt fabrikat. Og der kan simpelthen ske det, at hvis man kommer til at forlægge sådan et stykke papir, hvorpå der er tegnet noget mad, så går der højst en uges tid, før det begynder at lugte ganske forfærdeligt. En anden ting, som man også skal holde sig fra, det er at tegne et ganske almindeligt stykke papir. Det er simpelthen, spild af papir. Og sidst, men ikke mindst, så skal man måske også holde sig fra at tegne et stævanlæg. Da sådan et stævanlæg larmer ret meget. Vi har her i midten tuneren, hvor man kan indstille forskellige radioprogrammer. Jo, der kan I se. Thomas, giv lige mærke efter, om jeg låste bilen. Ja. Det gjorde du. Og dog, jeg kan mærke, at du har glemt at låse bagsmækken. Jeg tjekker senere. Det, der kommer om lidt, er desværre udgået. Men da vi ikke har fået noget at vide om det, kommer der nok lidt bag på os. Ja, men nu er det tid til Rolf Sørensen-kassen. Og i den her ombæring af Rolf Sørensen-kassen har vi modtaget et klippekort til en bus. Og det er vi vældig glade for. Det er jo ikke... Thomas. Rolf Sørensen-kassen er udgået. Hvad? Det står her. Den er udgået. Hvorfor er vi ikke blevet informeret om det? Hvad, er vi ikke noget midtvejs? Ja. Nej, overhovedet ikke. Ja. Goddag, Carsten. Hvordan går det? Hvad lavede du i går? Nå, med hende den mørkhårede, hende du fortalte om? Hvad skete? Var der... Nå. Nej, der er ikke nogen, der får noget at vide. Vi ses, ikke? Hej. Carsten, jeg synes, det er så vidunderligt indtagende. Ja, nærmest dejligt at spankulere frit for hoften her på dette for mig og for andre dæk. Det er helt klart, at netop her på denne flagrende, flaksende, henover tang, flydende skonnert, der får man en følelse af frihed, søgen, morgenkvalme og ømhed lige her omkring knæhæsen. Det er som om dem derhjemme sender tanker, spildolie eller bare programmer i kurser om tilskæring. Ja, skruer man ud over denne altopslugende, for evigt mod plankton dragende ræling, så er det som om man får en intens længsel efter oprindelighed, urtøj og lidenskabelig, oceanisk forløsning. Jeg skal tisse. Det kan vi da ikke tage hensyn til nu. Men jeg kan så ikke lide det her. Ja. Jamen, så nu hvor Carsten er gået, så får jeg lyst til at tage en melon på armen. Og så vil jeg gribe fat i min guitar, og så... Jamen, nu hvor han ikke er, så ved jeg ikke, hvad jeg skal synge om. Men så må jeg gætte mig til det. Godt. Jeg prøver at gætte. Kluntede bevægelser hos mellemstore dyr. Ja, der var den. Kluntede bevægelser hos mellemstore dyr. Der er som regel et vældigt postyr. Når et kluntet mellemstort dyr vil danse sækkeløb med en hindbærreol. Sidst jeg så det var på en bar i Tyrol. Enten var det jeg så, eller også er det sidste gang, jeg spiser speed og gajol.
Værsgo. Tak. Hvad er det? Det er kufferten, som vi bruger som værktøjskasse. Og der bruger vi til at forbedre den almene danskers hverdag og fest. Ja, Vi kender alle sammen skohorn. og en brakonøgler. Nej, Thomas. Ja, tak. Problemet med skohorn er blot ofte, at man ikke kan få skohornet ned i sin sko. Og her er det så, vores løsningsmodel kommer ind i billedet. Skohornehornet. Et skohorn specielt fremstillet til skohorn. Skohornehornet ned i skoen, derefter skohornet ned, og den dertilhørende fod ned i fodtøjet. Jo, men man kan jo ikke, altså, du kan jo ikke... Vi skal måske lige ind på bivirkningerne. Bivirkningerne består i et umådeholdent behov for at blæse en skotsk militærmarch gennem en snorkel foran et konditori. Er vi klar? 3 sæk til studiet. Vi præsenterer nu radiohørespillet Ludvig er på vej. Et radiohørespil af John Lyngby. Der blæste en kraftig vind i træerne udenfor. Og vinden hylede. Nabogården var i brand, I må gøre noget. sagde frøken Hermansen og tog en ordentlig slurk vand. Pludselig hørte hun trin på trapperne. Hvem der? Udbrød frøken Hermansen og fik en lussing. Det fandt frøken Hermansen sig ikke i, og sparkede præsten over skinnebenet. Det tog præsten imidlertid meget fattet. De kyssede ømt. Og levede lykkeligt til deres dages ende. Gider kraftedeme ikke arbejde med jer idioter mere. Den er i skabet, det var fint. Hvad er der galt med hende? Vildt uprofessionelt. Det skal du lige love for. For mange mennesker er færgen jo blot et sted, hvor man... hvad er det, han plejer at sige? Som Jakob? Ja. Vi må have fat i ham. Har du Jakob Petersens telefonnummer på dig? Nej, jeg tror ikke engang, jeg har hans navn på mig. Jo, og dog. Jo, her. Okay. Men godt, så må vi bare råbe på ham. Ja. Jakob Petersen! Jakob Petersen! Jakob Petersen! Jakob Petersen! Jakob! For mange mennesker er færgen jo blot et sted, hvor man tager hen, hvis man ikke har vandafvisende tæpper i entréen. Og det er jo egentlig synd og skam, for netop færgen buner jo af spændende alternativer. For at tage det mest åbenlyse først, så er det selvfølgelig at stå midtskibs og sammenligne et par smækbukser med en plakat af Frank Sinatra. Derudover kan man jo selvfølgelig også blæse sæbebobler ind under Dan Rachlin og gratulere med et gløggsæt derefter. Værsgo, tillykke med. Og efter en lang og indholdsrig dag, så kan man jo slutte dagen af med at mime kommode til Boys Town Gang. I can't take my eyes off you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. Oh, I wanna Hej, hej, hej. Hej. Sikke en sød hund. Hvad hedder den? Det er Lobo. Hej, Lobo. Ved du hvad? Skal jeg ikke luften for den? Ved du hvad? Jeg løber over i parken, Hej. og så jeg er tilbage om et kvarter 20 minutter. Og så tager jeg pinden med, så Nej, kaster vi lidt med pinden. Jamen, det er en føv. Skal jeg ikke gøre det? Ved du hvad? Nej, Det gør jeg. nej. Jeg er tilbage om 20 minutter. Så kom, Lobo, kom. 20 minutter.
laver du? Hvad er du gang i? Det er fordi, at vi er midtvej, så vil jeg sådan lave en rap. Det er vigtigt at være vågen over for de signaler, din krop sender dig. Det er for eksempel vigtigt, at du behandler dine fødder ordentligt. Går du i for små sko, skal du være opmærksom på de signaler, din fod sender dig. Den danske folkesygdom er ondt i ryggen. Vær derfor opmærksom på, hvordan du løfter noget tungt. Lyt til dine kropssignaler. Ryggen ved godt, når belastningen bliver for stor. Ja, det er i det hele taget meget vigtigt, at du lytter til dine kropssignaler. Ellers går det galt. Hent en folder hos din lokale dyrlæge. Vi skal jo også ind på, hvorfor vi lige netop stod med et bræt med ryggen til her på færgen Sjælland. Ja, det skal... Hov. Ved du hvad, jeg kan altså mærke, du har ikke låst den bagsmæk. Er du sikker? Ja. Så må jeg lige gå ned og låse den. Kan du så ikke lige høvle brættet med den her plakat? Jo tak. Fint. Det er jo lidt interessant med den her plakat. Der står, at på Revolution i Nykøbing Sjælland spillede der den 21. september et band. Et band, der ifølge plakaten specialiserer sig i 60'er, pop og rock. Nå, så skulle de måske have valgt et andet navn end lige 70's. Den er låst. Han er ikke ret. Han er altså underlig. Men nu er det tid til Sproghjørnet. Og i sproghjørnet denne gang skal vi endnu en gang se på tal. Hvis man ikke forstår en kraftig hentydning, så spørger folk ofte, forstår du ikke en vink med en vognstang? Jeg har det sådan, hvis jeg ser nogen stå og vinke med en vognstang, så forstår jeg overhovedet ikke en pind. Og nu er en pind jo selvfølgelig heller ikke det nemmeste at forstå. Ja, okay, nu er den her pind måske et dårligt eksempel. Den er jo rimelig nem at forstå. Og det var så alt her fra sproghjørnet. Hvad er noget, der sagde politik for fanden, mand? Så for satan. Der er sat med politik, der er kraftet med at holde... Nej, det er noget med det, jeg kan højre og venstre, mand. Det er sat med ligesom op og... Hvis man tager venstre, mand. Hvis det skulle da for fanden, og ham der statsprovlministeren, mand, med de der med Thomsen og dyreudsendelser, mand. Ved I hvad, jeg... Hold kæft, mand. Sgu da det, jeg siger, mand. Hvor... De skal sgu da... Hvis de kommer til mig, mand. Hvis de kommer... Så kan jeg sgu da sætte den af, så kan de kraftet. De kan sgu da spørge om hvad som helst. Nej, så... ved jeg sgu da ikke mere, mand. Men ja, så er sundhedsministeren lesbisk, mand, og så bliver han bøsse, mand, og så vil han ikke være det mere, mand. Det er skide jeg. Man skulle kraftet med at sætte lavredsalderen, så stemme på lortet, mand. Det er hvis man spørger mig, for det ved du sgu da også, mand. Der har jeg sgu da... Du er sgu da også set, det ved jeg sgu, der har jeg ikke set før, mand. Nej, du pult min bare røv, mand. Ved I, hvad politik er for? Hvis man... Det er noget med... Hvor man... hold kæft i åndssvagt. Så lukker vi nu. Ja, det ved I sgu da godt, for det skider jeg. Der stemmer jeg kraftet med på, mand. Jeg kom til verden på 5. sal. Min far var tosset. Jamen, din mor var da meget normal. Men da de kørte ham væk, så... Ja, så sagde din mor noget til ham. Ja, hun sagde, hvad gør vi nu, lille du? Vi skal til... Seerservice. Og i denne her ombæring af Seerservice skal vi kigge en smule på afslutningen på en engangslejder. Og til de af jer, der ønsker at gemme spændingen til om en 35 smøgers tid, så er der med at slå ansigtet fra og dreje ørerne over på noget andet.
Afslutningen på en engangslejder er voldsom irritation, der munder ud i, at man på et tidspunkt meget højt råber pokkers, og så smider man ligefrem fra sig. Pokkers! Så kan I godt pakke øjnene ud og lade ørerne flyde frit. Carsten, var du ude for noget ubehageligt i går? Nej. Nå. Frank, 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 Frank. Frank. Hej Frank! Hej, hej. Nå, så blev du klippet. Ja, Men det ser alligevel lidt griset ud. nå. Hvorfor gør det det? Det er nok fordi, jeg har ret det med en svinekam. Vil du høre et par bevingede ord? Ja. Jeg har lige været ude at flyve. Du, Frank. Hvornår rejste du egentlig fra Danmark? Jo, det er noget tid siden. Ja, jeg har været i USA. Jeg var lidt bange for i starten, at rejsen gjorde ondt. Hvorfor det? Jo, det var jo en afrejse. Altså en afrejse. Hvordan var USA? Jo, ingen turde gå i skole derovre. De var bange for at blive et. Hvorfor det? Jo, de har jo ikke andet end high schools. Altså, high schools. Frank, Frank. Taler du godt engelsk? Ja, man må jo nok sige, at sprog hører til en af mine allergodeste sider. Frank, hvad er der galt? Jeg kan næsten ikke få vejret, Nå, og det til trods for, at vi står i en lufthavn. Out, kaf, gat, pil, bil, out. Frank, hvorfor taler du kun i halve sætninger? Jo, vi står jo i en ankomsthal. Fik du ellers noget godt at spise over i USA? Jeg fik en del fast føde, altså fast food. Hvordan var vejret? Varmt, og dog alligevel tempereret. Landet burde måske overveje at kalde sig de forenede termostater. Du havde det altså godt derovre i USA. Ja, selvom det er dyrt at være glad derovre. Nå, dyrt. Ja, dyrt. Man kunne kun være glad, hvis man havde et dollargrin. Så er du altså glad for at være tilbage i Danmark. For i Danmark har hver en by sit helt eget særpræg. Ja, For eksempel kan du godt ringe fra Ringsted til Thisted, men du kan ikke tisse fra Thisted til Ringsted. Frank, jabba dabba dabba dabba. Du og jeg ved, at vi alle sammen sidder i samme spændingsbåd og håber på høj, nerveflinsende bølgegang i fortsættelsen af vores hæftigt skumsprøjtende serie. Og derfor er det nu med Dian i stemmen, at jeg går planken ud og præsenterer 8. afsnit af historien Dunken omkring morfar. En salgsprængt føljeton i 17 afsnit, fortalt af Thomas Wivel. Med maintenant un petit résumé. Der var ligesom en slags dunk omkring morfar. Og det var så 8. afsnit af historien Dunken omkring morfar. Næste afsnit kommer i næste udgave af Det er jo løgn. Men nu er det tid til... hostesaft for begyndere. For det første kræver det, at man har hoste. Det er måske lige lovligt meget at forlange af en nybegynder. Okay, det kræver det mindst, at man kender en, der har hoste. For eksempel, jeg har for eksempel hoste. Men dig kender jeg jo ikke. Jeg synes, man skal starte med skruelåget. Hold godt fast, så flasken ikke drejer med. Ja, man skal heller ikke holde for godt fast, så man selv drejer med. Men hvis du står med låget i den ene hånd, så er du klar til hostesaft for viderekommende.
Nu sidder I sikkert og tænker, og det vil vi godt have, at I lader være med. Sejt. Ja, og så en knap, man kan dreje på her. Det er noget navigationsudstyr. Det er overbevist om. Det er flot. Jeg tror, det må være noget med et kompas, eller? Og så er der en knap, man kan klappe op her. Ja, og det står helt vatter for satan. Ja, kom, lad os gå. Ja.